Men det gør den også lige om lidt. Yes. Okay. Jeg skal også have en. Er vi på? Ja, vi er på. Vi er jo næsten klar. Mm-hmm. Vi mangler lige at sætte mikrofonerne på. Har du en? Jeg har ikke fået nogen. Nå, for dalen. Undskyld derude. Tak. Jeg tror, min lyser grøn. Gør den ikke det? Jo. Kommer lige tæt på her. Hej med jer. Så blev klokken 19.00. Og jeg skal lige starte helt forfra, fordi nu er jeg klar. Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersyn i Skanderborg. Og jeg står midt i Skanderborg med mørke skyer omkring mig. Det er helt tørvejr endnu. Der er plus 30 grader. Og udenfor, og herinde kører aircondition op på toppen, op på første sal, for vi kan holde nogenlunde temperatur. Vi har simpelthen den første med, der siger hej. Hej Kai. Hej Kai. Og jeg har taget lipgloss på i dagens anledning. Den er meget skinnende, og det er for at overdøve resten af min skinnende hud, fordi det er mega varmt her. Så det håber jeg også, I kan nyde derhjemme med et glas isvand eller noget. Jeg tror ikke, det er kaffen, vi skal have til jer. Vi skal se på en masse spændende sager. Det sprudler simpelthen herinde hos os. Der sker så mange ting af nyheder i det ene og det andet. Altså, vi udvikler, vi afvikler ikke, og vi elsker det, og vi kan ikke lade være. Og når jeg siger vi, så er det jo fordi, i Stof og Syg, der er der et skønt team af piger og drenge, som elsker det her. Og jeg fik lige tanken, fordi at jeg var i en butik et sted, hvor jeg ville se på noget, og så siger de til mig, nej, du skal gå ind på vores hjemmeside, der kan du se meget mere. Og så tænker jeg bare, nej. Vi vil gerne have rigtig, rigtig, rigtig mange ting på vores hjemmeside. Men kommer du til Stof og Syg i Skanderborg, så kan du se meget mere. Og jeg håber, I får tid til at komme ind forbi os her hen over sommerferien. Afkørsel 52, er det ikke sådan, det er? E45, afkørsel 52, og 5 minutter efter, så er I her ved butikken. Stor parkeringsplads lige overfor. Og vi elsker, når I kommer og siger, hej, vi er kørt helt fra Ringsted, eller Nyborg, eller Kliplev, eller Brønderslev, eller hvor pokker I nu kommer fra. Det er så pragtfuldt at få besøg af jer. Men vi skal jo kigge på nogle af alle de her ting. Og første indskydelse i aften, det er jo altså det nye Fibermood-blad. Fibermood nummer 29 er kommet på gaden. Det blev releaset i går, og vi har været i fuld gang med at sy. Det jeg har på er fra Fibermood 29. Og jeg tager en gennemgang. I skal endelig spørge ind. Lone sidder her bag ved kameraet ved computeren. Hun lægger links ind og kan svare på spørgsmål. Hvordan er det, Lone, du vil gerne? Man skal ikke lige sige, hvad størrelse er det er. Rigtig gerne vide lidt mere konkret, fordi vi har en forsinkelse på 3, 4, 5, 10 sekunder. Ja. Så vi kan sagtens nå at være videre, inden ja. I når så lige høre, lidt mere konkret. Den blå bluse, hvad er det? Eller den blomstrede nederdel? Eller gætter, eller hvad I nu er? Bare lige så vi ved, hvad det er for en ting, I spørger ind til. Selve udsendelsen bliver jo gemt på YouTube. Kan I se den igen og spole i den frem og tilbage? Og jeg kan så høre se nu her, der er nogle stykker, der siger, at lyden ikke er ret god. Vi kan desværre ikke gøre noget ved det med den lyd. Men er der nogen, der siger, at lyden er god? Den har jeg ikke fået den tilbagemelding nu. Fordi så er der jo en udfordring. Ja. Jeg kigger lige på min mikrofon og tjekker. Den kører. Den der opkører, min ja. Kører. Jeg kan sige så meget, at jeg kan prøve at gøre noget med lyden i morgen. Jeg har hørt, at der er nogen, der siger, at hvis man har høretelefoner på, så er lyden fin. Nu har jeg først på, at lyden den er ok. Lyden er fin. Ja. Ja, der har en udfordring med lyden. I skal prøve at finde de forskellige muligheder for at skrue op for lyden på jeres iPad eller telefon eller computer, hvor I sidder med. For jeg tror, at vores signal ud er okay. Lad os komme i gang. Det er øjnene, I skal bruge. Jeg skal prøve at tale tydeligt, og jeg skal prøve at lade være med at sige noget, når jeg har noget op foran munden. Det her er Fibermood nummer 29. Lækkert sommerudgave. Vi starter allerforrest. Og der har vi Dasha, og det stof, det mangler jeg simpelthen. Det er der nogen, der har rent med.
Den blå og hvide stribe ligger den hen under... Nå, det er den her flotte, frække, kraftige sag. Prøv lige at kigge under klippebordet eller hen ved de blå. Vi har jo frigivet det her i går, og saksen har jo været i rullerne allerede fra i går af. Så de der stoffer, de er altså ikke nemme at holde styr på. Jeg kan beskrive modellen imens. Det her er Dasha, og det er en klassisk hvide buks. Forholdsvis glat, tæt siddende i toppen, og så med brede ben ned efter. Der er en skrålomme, og der er et enkelt læg foran. Og stoffet, som jeg vil vise jer, hvis Lone hun får fat i det, det er en tvil. Det gør du ikke? Nej. Nå, det kan, ej, den er her endnu et eller andet sted. Den er udsolgt. Det er en tvil med meget brede striber, sådan 4-5 cm brede blå og hvide striber. Det kan være, den dukker op lige om lidt. Det er godt. Jeg synes bare lige, hun skulle have lov at løbe lidt, så hun lige kunne få varmen. Så godt set, jeg har. Ja. Se, det er denne her frækkert. Upsi. Og det er altså sådan en bomuldstvil. Lidt, altså man kan jo ikke sige denimagtig, i hvert fald ikke farvemæssigt, men tykkelsesmæssigt sådan en let tvil type. Så altså et kraftigt stykke stof. Og det er 100% bomuld, der er ingen stræk i. Så det fin sag her til en meget markant buks, når det er den her brede hvide. Det var Dasha. Og husk at spørge undervejs, hvis der er spørgsmål. Den er også syet op her i en ensfarvet, fin, grøn kvalitet. Så kommer vi til London. Og det var da ikke så tosset lige at komme en tur til London. London er en fin, kortærmet, lidt bred bluse. Brede ærmer og et bredt snit med en slis i ryggen, hvor man binder en lille sløjfe, så den er til at få over hovedet. Halshullet er sådan lige til, at man ikke kan få den over hovedet uden slissen. Her er den syet op i sådan en lidt tæt på ostelæret gaseagtig kvalitet, men med sådan en ribstopvævning. Jeg viser jer den lige her. Kan I fornemme de her tern, og den er altså næsten gasetynd, men ikke helt gennemsigtig. Sådan en lækker sommerstykke stof med cirka en lille centimeter i ternene, som altså bare er vævet som sådan en ripstop type. Og det er også 100% bomuld. Den er her i lyseblå, og så er den også i sort. Og den model, London, har jeg allerede set i en masse udgaver. Folk har syet op. Husk, I kan hashtag Fibermood London, eller også FM London. Så kan I se, hvad folk har, hvordan de har syet dem op. Her er den i den sorte udgave. Også med den der ripstop tern. Altså sådan en lille vævet tern-effekt. Den bliver brugt til blonde stoffer, den bliver brugt til hør, den bliver brugt til en let denim, og den bliver brugt til viskoser ud over det her. Vi har lavet et sjov udgave af den. Se, her er den syet op lige efter mønstret. Skulle lige en lille smule derovre. Hvor skal jeg hen? Nå ja, der. Sådan. Yes. Helt enkelt snit, og her er den lagt til fold midt for. I sådan en sjov kadetstrib, som har sådan nogle, det er sådan nogle smuk elastik punkter, som giver den sådan et reliefmønster. Det var jo den pæne udgave, og den helt straight. Men så kan vi jo godt lige at lave lidt om. Så her er saksen ført igennem midt for. Så er der syet sådan et natbånd. Bomulds. Bånd, som det her, sådan et godt fast bånd, syet på i hver side og vendt ind. Og så har vi slået store snøreringe, metalsnøreringe, sat i med vores Creative Vario Tool, de her fine snøreringe. Og så er der bundet sløjfer i, og vi kunne ikke beslutte os for farven, så derfor kom der en af hver farve i her. Og de kan jo skiftes ud alt efter, hvad det er for en buks, man har på. Jeg synes, det gav blusen et rigtigt sødt og feminint udtryk med de her sløjfer. Og I kan bare godt vende jer til dem. De har været lidt i modbilledet nu. De fortsætter ind i de næste sæsoner.
med de her lidt feminine effekter til lukninger. Og jeg skal fortælle dig, hvad stoffet hedder, Lone. Ja, tak. Jeg skal bede navngivningsafdelingen om at lave nogle nemmere navne. Mercadante. Mercadante. Navngivningsafdelingen. Vidste I, vi havde sådan en? Det har vi. Og vi har nogle gange store udfordringer. Kunne du finde den? Ja. Ja. Det er en af vores lækre italienere. Og jeg skal lige se, så nu kommer jeg til at tænde for printeren. Hvis du ikke vi siger det til nogen, så er den fra Paul Smith. Så en fin, lækker sag her. Det var London i et hack. Vi har rundet de 50 deltagere. Det var dejligt at se, I har tid til at være med. Herligt. Velkommen til alle mænd og damer. Så hopper vi videre til Gedda. G-E-D-D-A, Gedda, tror jeg, man siger. Det er en skøn sommernederdel med hoftestykke og rynket nederdelstykke. Den er med usynlig lynlås i siden og linning, enten linningsbånd eller belægning. Ikke linning, det var forkert sagt. Altså ikke et bånd, der ryger op over nederdelen. Kan vi se billedet her, Lone? Ja. Ja. Så enten belægning eller fasonbånd. Her er den syet i bækkerbølge. En dejlig krabbet bækkerbølge. Og lavet meget lang. Helt sådan slæbeagtig lang. Den er her stylet med cowboyjakke i en fin gul farve også. Og det stof, der er brugt, det er simpelthen en lækker, fin bækkerbølge. Så rillerne er sådan ret tætte. Og gå et halvt skridt baglæns. Nej, så, det hjælp ikke. Farven? Nej, prøv at gå frem igen. Det var bare fordi, jeg ville se den der bækkerbølge-effekt. Ja. Vi er ude i ren bomuld, og med den her dejlige struktur, der er så skøn, især til sommertøj. I den flotte koboldblå farve, og i en frisk. Er vi ikke i en citrongul her? Det vil jeg kalde den her. Super frisk citrongul. Ja. Og måske I allerede har lagt mærke til, at det er den, jeg har på her. Og jeg har lavet den i min favoritkvalitet. Og det er piskesmæld. Det hed det i hvert fald for 25 år siden. Der hed det piskesmæld. Og piskesmæld er jo sådan en krab i viskose, som har sådan en let krabbet effekt. Og fordelen ved den, og det er det, jeg godt kan lide, det er, når man laver de her rynker, og så skyller det op og vasker det, så falder rynkerne fuldstændig ind i stoffet, så man får ikke den der overgang fra hoftestykket og ned i viden. Det synes jeg er pænt, at når jeg, nu kan jeg ikke kigge ned over de her bjerge her, men længere ned, når man ser ned, så forsvinder rynken altså automatisk ud for hoftestykket. Det giver altså en flot effekt, og det er dejligt at kan have sommernederdele med sådan en god vidde, uden man føler, at det bliver lag på lag og på etage på etage. Piskesmæld, hvis I søger på det inde på vores hjemmeside, så kommer der rigtig mange frem. Jeg har lige lagt et link til det hele. Det er godt, fordi de er både i printede udgaver, som jeg står med, skønne flere forskellige grønne farver, varme, gyldne farver. Og en mere smuk sommerblomst. Ej, prøv lige se denne her. Vil være super lækker sommernederdel. Og en flot rød. Nu er det måske lige sent nok at sy sin studenternederdel. Men den her vil passe til hugen i hvert fald. Så kan I fornemme, hvad det er for en rød farve. Men mange skønne farver er piskesmæld i. Og det er så dejligt nemt at have med at gøre. Fordi det kan rulles og ikke sådan krøller ud over det der krab. Og vi har en, der gerne vil se det der London-stof af vores. Det der med, hvad er de der dutter, det var for noget? Ja, hvad er det for nogle dutter? Dejligt med nogle spørgsmål. Og den ligger her. Ja, det er nemlig sjovt. En fin effekt. Det er jo en klassisk skjortestof,
I blå og hvid stribet. Er der nogen, der ved, at Lene hun er vild med blå og hvid stribet? Det tror jeg nok, der er. Jeg elsker det. Og så er der altså de her små ringe, som er syet med elastiktråd i undertråden. Det er ikke noget, I selv skal gøre. Det er gjort på hele stoffet. Og det giver de her dutter, som så kommer til at give sådan lidt rynker. Så det er sådan lidt en meget grov krab, eller hvad kan man sige, der fremstår af de her dutter. Og det, man også skal være opmærksom på, når man stryger på det her, det er, at varmen får lige elastiktråden til at trække sig en lille smule mere sammen, så de puffer lidt mere. Men man klipper og syr, lukker øjnene for, de der dutter passer ikke helt. Vi kiggede lige, at de ikke skulle ramme sådan strategisk træls. Men sygmæssigt, så lukker man øjnene for dem. Kommer man hen over nogle af lægene, så holder man lægene nede, så det ikke bliver hvidt ud. Og den er ikke svær at sy i. Og det får altså så den her lidt flotte effekt i striben. Så det ikke bare er en af mine favoritstriber, blå og hvid stribet. I får den lige igen her. Jeg synes altså, det er en utrolig god effekt. Her kan I se det på ryggen. Der kan man se flest af de her. Er det den rigtige sted, Lone? Mm-hmm. Ja. Ja, og for eksempel snakkede vi om, hernede i bunden, kan I se denne her, jamen så er der lige sådan en bulig oplægning, der er lidt anderledes end noget andet. Jamen sådan er det jo, når man syr i sådan noget stof med struktur. Det skal ikke bare være lige over det hele. Ja, skal jeg sige mere til Gætta? Der var usynlig lynlås i, og der er fasonbånd, det vil jeg gerne lige fortælle om. Nævnt mange gange, men det er jo det her groskrængbånd, som buer. Og jeg elsker at bruge det her i stedet for belægninger. Altså det der med belægninger, og jeg skal også klippe belægningerne med fliseline og sy det på. Og så måske ikke fliselinen ordentligt sidder fast. Og brug sådan noget fasonbånd i stedet for. Så får man altså en fast kant. I får den lige heromme. Kan I se den? Der. Her sidder den indvendigt. Og holder linningen fast, og der er ikke noget, der løsner sig i vask eller noget som helst. Fasonbånd findes i sort og hvid. Skål, kan I holde varmen? Vi kan. Ja. Og uden over alt det her snak, så skal vi jo huske, at fordi I gider bruge en aften sammen med os her, så har vi jo lavet et lille tilbud. Bliver I fristet til noget af alt det, I ser i aften, så kan I bruge koden SOMMER inde på vores hjemmeside, så når I har lagt i kurv, så er der indløs rabatkode, og der skriver man SOMMER og tryk indløs rabat, og det udløser 10% rabat på varer, garn og metervarer, og ikke varer, der er sat ned i forvejen. Og det er indtil på søndag aften. Pia, hun spørger, om vi har lavet en video om, hvordan man syr fasonbånd på. Det har vi. Ja. Kan du huske, hvad det er for en video? Ja. Og Pia spørger til den video med fasonbånd, og jeg tror, så er vi nødt til at lave en ny, for I kan knap nok kende det mig. Men det er den der sy i nederdel, der er delt i to, og der må det være part to. Okay. Sy i nederdel, det er sådan noget flot sort og hvidt stof, kan jeg huske. Men der syr jeg fasonbånd på, i hvert fald, hvis ikke jeg har gjort det i flere videoer. Jeg tror, måske skal vi lave også en ny, fordi jeg er ikke engang sikker på, at jeg havde briller dengang. Vi bladrer videre. Her kommer Alberte, en meget speciel kjole med sådan en slå-om-effekt. Det er sådan lidt, som om hun har taget kjolen forkert på, men det har hun bestemt ikke. Så det giver sådan et fint, specielt fald på de her skæve stropper. Den er også lavet som bluse, som en top, meget specielt, sådan lidt, der er lidt japansk stil, og vil være flot i nogle hørstoffer for eksempel også. Elvira, det er en frisk lille sommertop, med tynde spaghetti-stropper og en lille elastik op i den øverste kant her. Og den kan man også forlænge, så man har en enkel stropkjole. Så kommer Christine,
Må jeg lige sige noget? Ja, du må gerne lige sige noget. Var det den her, hvor vi ikke har mønstret desværre længere i det der? Godt. Ja, det er nemlig den, hvor mønstret er udgået, men vi har et, der ligner det rigtigt. Ja. Så tror jeg måske. Ja. Her kommer vi til Christine. Det er sådan en rigtig loose, dejlig kjole. Brede ærmer, flot indsats, som der danner et V ned foran, hvor der ligger et læg under. God, dejlig vide. Både som sådan en dejlig feriekjole. Det kunne også være den, man lavede til at have over sin badedragt eller noget i en kortere udgave. Men sådan en rigtig afslappet kjole. Og den er syet i denne her popling bomuld. 100% bomuld i friske grønne og hvide striber, lige knap en centimeter bred, og sådan en dejlig sommerfrisk udtryk. Den er også lavet i den sorte, vi startede med at se, altså den med den lille vævede firkant. Og den har det der flotte lille snit i halskanten. Er det her et godt sted, Lone? Ja. Ja. Lille snit, der giver det lille V ind i, altså ligner sådan lidt et revers, der er lagt ned. Så fine detaljer i Christine. Det der med detaljer, det har jeg faktisk også lige brug for lidt hjælp til. Vi bryder lige stimen i Fibermood, og så skal jeg spørge om noget, fordi vi er fuld gang med efterårsforberedelser. Der bliver strikket på de tykke pinde og de varme garner. Men vi har lige haft en diskussion i dag om nogle knapper til en cardigan, så vi kunne faktisk godt lige tænke os en lille, hedder det en forbrugerundersøgelse, eller i hvert fald jeres hjælp til og guide os ind i, hvad for nogle knapper skal vi putte i. Altså først får I lige lov til at se det her nye lækre. Vi har strikket efter Lenits Peacock Cardigan. Og vi har strikket i det her smukke, smukke garn, som hedder Cetosa. Se, det er så nyt, jeg ikke engang kan huske, hvad det hedder. Cetosa. Den er lavet i 65 merino uld og 35 silke. En meget lækker kvalitet. Den er ikke blank af silken. Fine farver her. Fine farver. Men så skal vi have knapper i. Se, her kommer. Den er simpelthen lige kommet af pindene, så den er ikke dampet eller noget endnu. Men en utrolig smuk cardigan. Og hvad tænker I så? Vi har lavet de her tre forslag. Du skal guide mig her. Ja, der, fint. Yes. Så vi har en meget flot, lidt, jeg er lige nødt til at kigge dem. Ja, en lidt bling med lidt guldkant oppe i toppen, hvor farven inde i midten af knappen matcher rigtig godt. Så har vi en stål eller metal, sølvmetal, også hvor den lidt stærkere petrolfarve går igen. Også rigtig fint. Og så har vi sådan det, jeg kalder sådan lidt en mormorknap, eller sådan en vintage-knap. En rigtig fin, godt nok en plastikknap, men altså med det der fine, lille, bitte filigranmønster, og som også matcher farven rigtig godt. Vi kunne godt tænke os jeres vurdering, og lige skrive A, B eller C ind i kommentarfeltet. Så ser vi, hvad for en knap, der kommer på. Vi skal nok lægge ud på vores medier, hvad det er, vi ender med. Ja, okay, der er allerede forvirring. Nå, fordelen, det skal der også være. Der skal være forvirring. Og det er det, jeg elsker allermest ved det her fag, hvis man skal kalde det et fag. Det er, der er ingen facitlister. Vi må lige, hvad vi vil. Og det passer mig rigtig godt. Så ingenting er forkert. Så hopper vi videre her til Ines. Ines er en fin lille sommertop. Med rynk ned til taljen med et fast bånd og rynk på skulderen. Og så er der faktisk også elastik i ryggen. Den er her syet i den koboldblå bæver. Ikke bævernejler, hvor fin kom det ord lige fra. Bæk og bølge, det var noget med B. Den er syet i den koboldblå bæk og bølge, som vi havde fat i før. Eller den gule. Og den har altså nogle sjove detaljer. Og så er det jo faktisk den, jeg har på. Jeg har syet Ines med de her fine rynker
og med vingerne her, og jeg har foldet vingerne indad. Jeg synes, det passede bedst til det her stof, at vingerne var indad. Men det kan man jo gøre, som man nu synes. Men jeg synes, den måde rynket blev i ærmet, matchede de rynker, der er på skulderen. Så jeg lige kan få den ind igen. Sådan der. Så den ligesom får den der bløde volume på skulderen og i ærmerne og hernede i bunden. Så er det en glat linning ned efter her, og så er der elastik om i ryggen. Så nogle sjove detaljer, det er ikke bare lige to stykker stof, og så er den knald færdig. Der er nogle fine detaljer i den. Jeg har forlænget mønstret med 3 cm. Jeg synes simpelthen, den blev for navlekort til mig, hvis den skulle være i længden efter mønstret. Så den er lige lavet 3 cm længere. Og så kunne jeg jo ikke lade være med at hoppe i denne her silke. Jeg har en svaghed for de her silker. Det her er en af vores italienske silker, og i fantastiske farver her. Det er stribet i hvid og grøn og gul, blåsort, pink og petrol. Friske sommerstriber. Og I kan jo se, hvordan den bare falder og er let at have på. Må jeg få et navn? Du må gerne få et navn. Den hedder Forca, F-O-R-C-A, og så D. Yes. Og jeg vil så lige i samme moment vise jer denne her samme kvalitet. Oh my, den er smuk. Det er sådan også helt dyb navy. Man er i tvivl om, den er sort eller navy, og med koboldblå og fuchsia rød, dyb fuchsia rød ind i det her mønster. Jeg synes, den er fantastisk smuk. Også en silke, den hedder MELOG. Kan du finde den? En gang til. MELOG. Melogno. Mel. O. Nu kom den. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Tak, Annemette, for de fine ord. Vi takker lige, hvad var det nu, det hed? Navneudnævnelseskomiteen, eller hvad var det nu, vi har kaldt dem før. Det her er silker, som vi får fra Italien, og det er igen øverste hylde kvalitet. De er pragtfulde. Jeg har brugt 80-85 cm til sådan en bluse her. Og jeg brugte, og det er faktisk en fin beskrivelse, det er der jo i Fibermood, en god gennemgang af, hvordan billede for billede af, hvordan man syr tingene. Og der bruger man også sådan et natbånd heroppe på skuldersømmen, så der bliver lavet rynketråde på hver side, efter man har syet skuldersømmen sammen. Og så rynker man ind, og så syr man ned midt i skuldersømmen, ned igennem det her natbånd. Det ligger herinde under. Kan I se det? Og så trækker man rynketrådene ud, og så ser det ud, som om man har rynket i sammensyningen. Men det er der altså ikke. Men det giver så også et hold, at den ligger fint på skulderen med det her lille bomuldsbånd her, som kan utrolig mange ting. Ja, jeg skal lige vise jer nogle flere silker. Der var altså nu, fordi jeg tænkte, det var 2 kolde farver, jeg havde fat i her, men hvis der er nogen af jer, der er til de varme farver på, lige se denne her smuk sak her. Også en silke i de mest skønne farver. Lækkert materiale. Så kommer vi lige til siden med alle inspirationsbillederne. Dem er der jo mange af. Hvis I er på Instagram, så ser I en masse af det, som folk har syet for Fibermood. Det er virkelig inspirerende og følge med i, hvordan folk får dem tvistet. Chloe kommer her. Det er en slå-om forklæde kjole med stropper. Virkelig sødt snit, og er simpelthen viklet rundt, så man tager den på forfra, og så vender man bagstykket om og binder på forsiden. Og så er der lommer på siden. Fint i alle de her forskellige poblinger, som er i en masse farver. Bomuldspoblinge, sådan lidt sprøde kvalitet. Så kommer vi til Bruna, og det er sådan en lille, jeg tænker sådan en tennis,
tennis-skørt-agtige ting. Så det er en blanding af shorts og nederdel. Og den er syet i denne her super smukke, og hun siger, at jeg denim igen eller jeans, fordi at det er tykkelsen på den. Det er altså sådan en kraftig tvildvævet, og vi har en 2% elastik i, så den er med stræk. Helt fantastisk farverig. En blanding af solnedgang og nordlys i et stykke stof. Super flot til både nederdel og bukser. Og der har vi faktisk fået et spørgsmål fra Lise, som ikke kan være her i aften. Og det er altså ikke vores Lise, men det er en, der sidder ude bag ved skærmen. Ja. Og hun spørger, om den her bruna, om den kan forlænge, fordi hun synes, den var måske nok også lidt kort til hende. Og jeg har tænkt det samme, og det, der er simpelthen ikke noget vejen for at forlænge den. Og det var et super godt spørgsmål. Vi går lige om og kigger herom i. Her. Skal vi se. Vi skal lige se nogle mønsterdele. Det er jo et helt par shorts, og så er der det der ekstra stykke sat ind i sidesømmen, som slår over. Så bunden er et par shorts, som sagtens kan forlænges, og det løse stykke vil også sagtens kunne forlænges og sættes fast stadigvæk. Jeg kan ikke se noget som helst i vejen for at lave den i en længere udgave. Og jeg sidder nu og følger med i de nye kollektioner fra Dior, og der er masser af bukser med slå-om-effekt. Ikke kun Dior, men i alle mulige mærker. Men der er mange effekter med den her overslag, både til herrer og til damer. Så det er en ting, der er upcoming. Når du nu er der over i nærheden af Bruna og beskrivelsen, så spørger Birgit om, hvor meget stof der skal bruges. Lige til de her shorts? Ja. Den skal have lige lidt mere end shorts længde, fordi man jo har et ekstra forstykke. Og sådan et sted imellem en meter 10 op til 2 meter, den allerstørste størrelse. En størrelse 40 tager 1,25 meter. En størrelse 44 tager 1,5 meter. Så i det lav. Og det er jo så også fordi, der er baglommer, og der er, sadelbag, og der er lommer, så der alle detaljerne er med her. Og grunden til længden er jo, fordi man har et ekstra forstykke. Men en virkelig spændende model her i Bruna. Her har I den lige en lys farve her. Jeg synes, det er en god idé at lave den i en lidt længere model. Det kunne være en fin effekt. Så hopper vi videre til Halli. Og det er også igen top med fin, en sommertop med en fin snoet strop, som giver sådan en lidt draperet effekt ned over skulderen. Og det er sådan en, jeg har simpelthen glemt ordet for den der med en skulder. Nej, den kommer ikke lige nu, men der er med en strop her, og den er sådan tvistet henover. Og det lilla stof, som er her på sådan en fin lavendelfarvet, chancerende udgave. Det er denne her, som hedder Risa, R-I-S-A. I sådan en lidt blank, smuk, lavendel lilla farve. Og tung fald, så den vil få et fint fald, når man nu snor den her ned i stroppen. Så er der en flot heldragt, virkelig elegant buksedragt, med knapper ned foran, flot V-udskæring, sådan lidt waistcoat-agtig i toppen, og går så over i en hvide buks. Jeg synes, den er virkelig elegant og meget sådan også til selskabsbrug. Det kan være flot med de rigtige tilbehør til en bryllupsdress eller noget. Fin koboldblå farve, eller også her i en mere enkel cremefarvet, smart buksedragt. For et par sæsoner siden var der en anden buksedragt i Fibermood med shorts. Og jeg må indrømme, den har jeg simpelthen boet i hver sommer lige siden. Så den her, den kunne altså også være fin med shortslængden. Det er pragtfuldt at hoppe i sådan en buksedragt. Der er ikke noget, der strammer. Så er der en smuk kjole, der hedder Dune. Den er med tynde stropper
Og så er der sådan et lidt fasonstykke syet ind lige under barmen, og så sådan lidt glat hvide, ikke meget hvide ned efter. Meget flot stykke stof med fin print på. Og så er der hul i ryggen. Er det her, Lone? Ja. Hul i ryggen med en fin sløjfe, også en elegant effekt på kjolen. Og stoffet, den er lavet i, er denne her smukke, varme røde farve. Og med sart lyserød og lidt lille bitte smule pink omkring de her klatter her. Ligesom om en har gået forbi med en spraydåse. Virkelig fin. Og det er en af de her Ecovera viskoser, som falder dejligt. Den har ligget lidt presset i indpakningen herop, fordi den har fået nogle lag. Og det er altså ikke fordi, det krøller, når den er lige vasket op på 30 grader, så falder det rigtig godt. Så ikke fordi den krøller meget, men der var pres på den portion, vi fik sendt her. Så tror jeg, vi er ved, at der kommer lige her en pink udgave også. Ved at være igennem Fibermood-bladet. Så masser af god inspiration at sy efter. Og især rart, fordi størrelserne går jo fra tiny og til lidt større og lidt større igen. Altså vi kan være med her alle sammen med størrelserne. Husk, vi har en video, der forklarer, hvordan man bruger bladet. Hvordan tegner man mønstrene af? Hvor ser man sømmerummet? Hvor ser man fliselinen? Hvordan finder jeg flere informationer? Det er der simpelthen en YouTube-video om, vi har lavet. Lad os se, hvad vi mere har liggende her på bordet. Det er jordbær-sæson, og vi har syet jordbær. De fine, sødeste små jordbær. Der er lavet en god video til det. Så skulle man hygge sig sammen med nogen, der skal til at lære at sy, så er det et godt og fint projekt at starte med. Vi har også lækker jordbærstof. Er det her? Ja. Ja. Fineste print med jordbær på. Og jamen, hvis I søger på jordbær ind på vores hjemmeside, så kommer der rigtig mange forskellige. Her er det jo så også bare lige for at sige, at det er jo ikke hvilken som helst marmelade, det her låg, det sidder på. Den har vi jo hentet hen i chokoladefabrikken lige hen ved siden af. Jens, han laver marmelade med jordbær, yuzu, vanilje og hvid peber, og det smager som en drøm. Og der er det jo igen det der med at sige, jamen vi har mange ting på webshoppen. Vi gør alt for at kunne servicere alle, der kun er på webshoppen. Men alle jer, der kommer ned i butikken, I opdager jo også de her små, lækre ting, der ligger her og der. Rita har hygget med at gå og pakke de her pakker med, sætte stofferne sammen på kryds og tværs, og så får man lige lidt ekstra bånd med og sådan noget. Og sorry, web guys og girls, det når vi simpelthen ikke at få med ud på webshoppen alt sammen. Skulle du nu sidde derhjemme og savle over det her, så er det jo bare at gribe knoglen i morgen, og så finder vi ud af det alligevel. Jamen det her stof, I skal gå ind og se under nyheder, det er en ny tysk leverandør, vi har fået. Printene er mega søde. Det her, den ene hedder Staldhistorier, så det er simpelthen dyrene fra stallen. Mega sødt. Og jeg har faktisk også syet noget i dag. Jeg har syet denne her fine taske. Der er mange bud på, hvad jeg skulle putte i den. Nogen sagde, at den der liter, jeg havde tilbage i min 3 liters rosé-dunk, lige kunne puttes i, og så kunne jeg gå tur med den. Det var måske en god idé. Jeg kunne også se, at jeg kunne putte mit garnnøgle her i, og så kan garnet komme op her, og så kan jeg gå og strikke med det. Eller hvis jeg skal på vandet og sejle, jamen så har jeg garnet nede i en godt beskyttet taske. Den kan mange ting. Den kan også bare være toilettaske. Det er en super enkel måde at sy en taske på. Og det, der er lidt sjovt ved det her, det er faktisk materialet. Det her er en nappe, som vi har fået printet i Portugal, og det ligner jo, at vi har siddet og strikket det. Fine print er der på de her nappe. Denne her ligner, at vi har hæklet blomster, og altså til den samme type task, og her i med nogle smukke farver i blomster her. Der går 25 cm til en taske, og så kan man faktisk få til 3 tasker på 25 cm. Jeg er mere interesseret i at høre, om der er nogen, der kunne tænke sig, at vi lavede en video. Ja, men skal vi lave en video om at sy den der taske? Ja. Ja, det må vi lige høre ad, om vi skal have lavet en video på at sy den her fine taske. Stroppen er færdig lavet. Dem har vi
eller andet sted. Kan du finde dem? Strop. Læderstrop, måske. Mm-hmm. Men det er simpelthen sådan en lille fin læderstrop, afsluttet med en karabinhage. Og her har vi også den til at holde garnet med. Det er altså fint at kan have garnet omkring, hvis vi sidder ude på terrassen, og man vil ikke have det der nøgle, det render ned på fliserne. Jamen, så på den her måde, så har vi styr på garnnøglet, og så kan vi altså strikke derudad, og det generer ikke at have den. Der er også nogen, der hedder strikker walk, eller hvad det nu hedder, hvor man simpelthen går ture samtidig med, man strikker. Så her er der styr på garnet. Kunne du finde dem? Jeg har fundet læderstroppen, men ja. Den der dims der, hvad er det for en dims? Du skal nok kigge under nyheder, garnholder måske, eller ja. Så, men i hvert fald er de sjove, de her printede nappere. Og hvis vi lige skal blive i de printede nappere, så har vi for nylig lagt en video ud om, hvordan man kan få det her stykke nappe til at blive til denne her. Så det er simpelthen sådan en forprintet enhed, og hvor man klipper ud efter stregerne, og så kan man sy den her fine pusletaske eller taske til baby til at have de mest nødvendige ting med sig. Også lavet i det her nappe. Vi har valgt at fore den, så den også er lækker indvendigt. Men der ligger en fin video til, step by step. Nå, der er også hø i. Vi har ingen baby endnu at putte i, så der er hø i. Men den her er fin foret indvendigt. Men se videoen på YouTube, hvis I skal se nogle fif til at sy de her sjove, fine tasker. Nej, så skal vi simpelthen have Annemette til at hjælpe os med den der strikkedims der. Ja, den ligger under nyheder lige et stykke nede. Ja. Så er der jo altså tid for sommerbukser. Og vi har faktisk haft lidt krise her hen over sommeren, fordi vores favoritmønster 4028 fra Onion, det har været til genoptryk, og vi har savnet det helt vildt. Det er denne her gode 4028, som har den fine pasform. Den er også i 90-12, hvor den går op i størrelserne til 5XL. Super buksemønster til faste stoffer. I mellemtiden, da vi ikke havde det, stiftede vi bekendtskab med det her Simplicity-mønster 8924. Det er faktisk et mønster, hvor man får en masse gode basisdele. Og der har man den samme type lette sommerbuks. Og der er jo altså et hav af forskellige smukke, smukke viskoser. Her med lommer i siden. Og sådan en som den her, den går jo altså til alle mulige farver af toppe. Det er den, der hedder Lynette, Lynette. Pragtfulde farver. Og husk, at får I lyst til at handle, så brug koden sommer. I skriver det på logud-siden. Der er der en indløs rabat. Skriver I sommer og tryk indløs. Og så trækker den 10% på metervarer og på garn. Og skulle I komme herind forbi i butikken i stedet for, det vil vi jo rigtig gerne, jamen når I er henne ved udtjekning, han har sagt hen ved disken, så siger I også sommer, og så udløser det også rabatten herinde. Der kommer lige lidt mere silke her. Eller også så skulle jeg... Nej, jeg tager lige noget af det her strik. Fordi vi har lavet rigtig mange strikkekit. Strikkekit er dem, der sådan er nemmest at håndtere online, fordi vi da har på forhånd regnet ud, hvor mange nøgler I skal bruge. Og et af dem, der er rigtig populære, det er denne her fra Sandnes i line. Et fint og enkelt og meget klassisk ribmønster. Og strikket i line, som vi kender så godt. Hør og viskose og bomuld. Og den findes også i mange smukke farver. Mønstret, det er den her 24-0407, og I kan finde den under strikkekit. Dejligt sommerprojekt, der er nem at strikke og bliver skøn at bruge i sommervarmen.
Så sidder der en her over og rækker tungen. Har I lagt mærke til det? Og det er ham, den kloge her, Einstein. Det er en gobeling vævet med nogle fantastiske farver. Der er sådan lidt Andy Warhol over det. Det er ikke, han er ikke blandt ind i det her projekt. Det er gobelingvævet, og med de her flotte print på, her er det altså lige løsligt sat omkring en pude. De findes i forskellige udgaver. Vi har haft i lang tid Frida Kahlo, og nu er der, jeg siger lige tarok, jeg aner ikke, hvad farve den havde, men i hvert fald en hest. Eller er der nogen med fra Fyn? Er det her en gæ, eller er det en hjort, eller hvad er det for en? Det er i hvert fald skovens dyr. Smukke gobelinger. Udtrykket bliver altså bare så flot, når det er gobelingvævet. Tasker, sæt det ind i jakker, puder, den ene side på et par kobberbukser, det kan alt muligt. Kan du finde dem, Lone? Ja. Det er rapporter, så man køber 3 enheder ad gangen. Ja, så skal jeg vise jer en utrolig smuk silke. Der er tit, hvor jeg har øje for et stykke stof, men hvor jeg undlader at købe noget af det, fordi jeg tænker, nej, jamen det skal komme alle vores gode kunder til gode. Men lige med det her, der skulle jeg simpelthen bare have fingrene i det, fordi den er helt fantastisk. Det er silke og bomuld, er det ikke sådan, det er? Smukke farver, og i de her lidt paisley-agtige mønstre, det er 70 bomuld og 30 silke, og i de fineste farver. Vil du ikke fortælle mig, hvad den hedder? Stoffet hedder Lenes favorit, ej. Kashmir, C-A-C-H-E-M-I-R-E, Diceta. Det kan være, du skal nøjes med at søge på D-I og mellemrum Ceta. Ja, det er godt. Og så har vi gravet en lidt overset onion-model frem, som hedder 20. Ej, jeg ved forkert at sige, at den er overset. Jeg havde bare selv glemt den lidt. Og nu har jeg også glemt, hvor den er her. Her. Denne her 2090 kjole, bluse, den kan lidt af hvert. Og den har en kinakrave med løbegang i. Så der er simpelthen snoren her kan trækkes rundt. Og det giver sådan lige en lidt sjov, lidt sporty effekt, synes jeg, i det her flæseri. Vi har valgt at bruge vores smokbånd til ærmerne, der giver de her fine rynk. Så utrolig fin og let. Dog et af de svære stoffer at sy i, det synes jeg, jeg skylder jer at fortælle. Den er meget tynd og meget let, og man skal helt sikkert have mikrotekstnåle. Og vi skulle også arbejde lidt med at løsne lidt trådspænding og noget, fordi det, den, altså, I kan jo se, hvor tynd og let den er. Så man skal lige lave lidt syprøver, inden man går i krig her. Så det var denne her fine sag. Ja, så er der altså også bare rigtig meget gang i hæklingen, og det er jo ikke noget nyt. Det har der jo været længe. Jeg synes bare stadigvæk, det har været svært at finde noget smart at hækle. Så her er der et hæklekit, som er utroligt populært lige nu. En fin bøllehat, smart i sort og råhvid, det er én ting. Men lige pludselig, så var der mange, der ville lave den her, men de ville gerne udskifte den til 2 røde og 1 hvidt nøgle. Og hvorfor må det? Ja, det var jo så lige, fordi der skulle være Danmarks bøllehatte. Så der kan man sagtens bruge mønstret her som udgangspunkt, og så lave noget med noget dannebrog eller nogle bogstaver ind i. Men hæklekittene har vi fået lagt flere og flere op, og hvor det altså er samlet med garn. Og der er altså nogle brandsmarte modeller i hæklekit efterhånden. Og i og med, at vi er ude i det røde og hvide, så læg lige mærke til min lille gut her, der står i Danmarks sættet. I en fin ribjersey i rød og hvid, og med dannebrogsflag på. Vi har dannebrogsflagene i 3 forskellige størrelser til at sy på. Og baggrunden her, det er jo en fodboldbane, som kan bruges for eksempel til du. Så skal I lige have lidt festlig fodbold kommet sammen, fordi vi skal jo bruge det langt ind i næste uge.
så er der altså en hel fodboldbane, der er printet på den måde her. Så har en anden lille sød gimmick. Det er nogle af de ting, vi opdager, når vi er ude at rejse på messer, så finder vi sådan lidt pudsige ting. Og det her, det er japanske synåle. Og jamen, det er da ikke nemt at se, for det ligner bare sådan en lille dukkevogn og noget. Men når vi nu åbner op her, så åbner der altså et fint lille, virker det? Mm. Ja. Et lille dukketeater, han har sagt, der folder sig ud. Og her er der så 36 synåle. Et fint nålesortiment og med en nåletråder. En hyggelig måde at opbevare sine nåle på. Og det er de nåle, der hedder Golden Eye, det vil sige, at øjet er guldbelagt, så det er lidt nemmere at se og tråde nålen med de her nåle. Flot pakket ind, og det betyder altså også tit mange ting, at det er flot pakket ind. Kunne du finde dem? Ja, kunne jeg. Det er jo godt. Men ellers så har vi jo vores smarte nåletråder, hvis det er det kniv. Ja, det er rigtigt. Så er der et stykke stof her, som vi har kredset om i et stykke tid. Utrolig smukt stykke stof med de her paneler. Og det har bare været lidt svært lige nogle gange, så tænkte jeg, hvordan skal vi sætte saksen i, og hvad skal vi gøre ved det? Stoffet, det hedder Hummingbird Heaven Rapport. Og I kan lige få makkeren med. De er fantastiske i farverne og udtrykkene. Det er bomuld, 100% bomuld, og det er faktisk patchworkstof. Og Hummingbird Heaven, uden at hedde rapport, åbenbart. Er du med? Ja. Godt. De stykker stof, nogle gange så er det lidt svært at finde ud af at få dem anvendt ordentligt. Og der er vi altså ude i her og har lavet en kimono med rapporterne. Der er brugt tre rapporter her til det fantastiske stykke stof her, som falder enkelt og fint, og hvor man får udtrykket i stoffet, og man får de her border brugt i ærmerne, og borderne brugt rundt i hvad hedder det, kimonoens forkanter. Lidt kortere foran, og lidt længere bagpå. Vi har en video, der gennemgår den her onion, det er onion 60-23. Så det er en enkelt mønster at sy det efter. Jeg synes, den er faldet virkelig fint ud med det her skønne print. Jeg skal lige høre, Birgit, du spørger til noget rød-hvide stribet stof. Hvad er det lige præcis for noget stof, du spørger til? Ripped jersey, tror ikke, det er den? Jersey til det må det næsten være. Kan vi huske, hvad den hedder? Jeg mener, at den hedder ripped jersey. I to ord. Strib. Kan du finde dem? Jeg skal lige have noget tastatur. Ja. Oh, og jeg har glemt noget i mellemtiden. Det kan jeg jo så lige finde frem, da vi var ude i jordbærmarken. Kan du finde dem? Ja. De er i mange farver. Det er de nemlig. Ja. Imens du lige henviser til den, så glemte jeg lige vores jordbærsnak, at vi har altså også en fin jersey med jordbær. Søde, små jordbær på en fin mellemgrøn bund, og det er altså en bomuldsjersey, så det kan alt fra undertøj, leggings og til sommerkjoler og t-shirts. Og hvis vi lige bliver i jersey-verden, så er der altså også en pragtfuld print her. Mega flot blomstret jersey. Sådan helt akvarelagtige farverne indimellem, men også nogle meget fotografiske print af blomster. Sart lyseblå bund og med de skønneste sommerfarver. Og der er sådan nogle, sådan lidt lotusagtige blomster printet den også. Den er virkelig smuk. Jamen, dem der, de der lilla nogen. Nå, ja, det er jo dem, jeg tænkte på. Ja. Den hedder Dahlia Nit. Ja. Og hvis du vil være sød og gentage, hvad din favorit silke hed. Vi har lagt et link, men hvis du lige gider Cash, sige det igen. Cashmere. Ja. Ja. Cashmere. Ja. Til Susanne. Ja. Det var det der, og så har jeg også lige en lille produktinformation. Det her, det er ikke ligesom i supermarkedet, når de kalder varer tilbage.
det her, det er simpelthen på grund af succes, så har vi jo haft fuldstændig udsolgt af vores lille Olicio rejsestrygeren. Og de kommer først slut september, start oktober. Men vi har lige fået fingrene i en enkelt pakke med 6 styk, som kommer i næste uge. Så har du haft tankerne på det her lækre lille rejsestrygeren, så er det muligt at bestille nu. Vi får altså en lille portion i næste uge. Og vi har det jo lavet sådan, at hvis man køber strygejernet, så følger der et kit med til at lave en lille strygemåtte, der passer til. Olicio rejsestrygejern. Så har vi her også en meget smuk model. Og jeg tror, hvis nogen af jer var med på den sidste live, det undrer mig ikke, hvis I var, så havde Lone lige slået op til denne. Det er Lene Holme Samsøs Ella shirt, og i min yndlings koboldblå farve. Så nu er den færdig og står utrolig smuk. Garnet er det her cotton wool fra Lana Grossa. En fin, tynd til pin 3 i en blanding af uld og bomuld. Her i en glat og fin udgave. Der er mange uld og bomuld, der sådan bliver lidt døde i det. Den her, den er flot og elastisk. Og smør 40. Og smør 40, ja, og strik i. Og findes i rigtig mange fine sommerfarver. Så rigtig flot eller shirt. Så skal jeg også lige vise jer, jeg ved ikke, nogen af jer så måske, da vi varmede op, at Oscar han sad og syg på fuld knald. Og han har gang i denne her jakke, som han er ved at lave. Og nu tror jeg mistede forsiden af mønstret. Den havde jeg faktisk lagt herhen. 8428, kan det passe? Prøv lige at søge på 8428. En fin herrejakke i det her smukke stykke stof. Det er en af vores hollænder, så det er hollandske malerier fra kystlinjerne. Og så med en flot denim, lys denim. Det er ny. Det er der ikke noget, der hedder. 8428. Ej, han er pink. Den ligger heroppe i hjørnet et eller andet sted. Jeg havde ikke set ham heroppe på bordet. Oh ja, der var han. Det var godt. Han var ikke langt væk. Det er også virkelig godt husket, fordi den hedder 97-58. Jo, tæt på. Det er det her herremønster, som vi tit har brugt også til shorts. Som er brugt til jakken her, og den er ved at komme i mål. Og jeg synes altså, at han klarer det rigtig godt. Når vi tænker på, at når Oscar han syr, så alt, hvad han gør, det er nærmest første gang hver gang. Og han klør på, og han er sirlig og perfektionistisk, og tingene bliver altså bare rigtig fine. Med ærmeslisser, og der kommer manchetter på, og fin kontrast med kraven her, og det er denimtråden, der er brugt til dobbeltstikningerne. Så super smart herre, jakke, og stofferne hedder... Whoopty. Den hedder Paintings by the Sea. Og så hedder den Mælkedrengsdenim. Det var lidt et pussy navn, fordi mælkedrenge, de plejer at være stribet på langs. Nå, den tager vi lige med navneafdelingen. Men det er, jeg kan godt følge udtrykket med mælkedrengs. Det er sådan en denim, den er meget hvid på den ene side, og så sådan lidt mere bleg blå her på forsiden. Så ikke så cowboy-agtig denim, men et lækkert stykke stof til de her brede jakker og bukser med detaljer og det hele. Smart, smart udgave. Hvad hed den? Mælkedrengs? Denim. Og her har I den hollandske, og det er også en bomuld, lidt kraftig vævet bomuld. Og er der andet i en bomuld? Nej, ren bomuld. Sådan ser den ud. Så har vi fået Lone i gang med at hækle. Hun så faktisk lidt mærkelig ud i hovedet, da vi spurgte hende. Og det er simpelthen det her nye, fine garn, der hedder raffia. Og det er papirgarn, og det er bondgarn. Og det er altså lavet til de her specielle modeller.
i den fine bog her. Vi har, nej ikke vi, Lone har hæklet tasken. Og så er jeg faktisk sygt for i, så det er egentlig en lige opgave. Mm-hmm. Ja. Smart bog med mange forskellige mønstre i. Huer, det hedder det ikke huer, det hedder sommerhatte, stråhatte, flotte store stråhatte, smarte tasker. Og I finder det både som kit og som løs sand i både garn og bøger. Og det passer altså alt sammen til det her Ecovita Raffia garn. Jeg synes altså, den er blevet vagt, denne her fine bomberbag, eller hvad vi nu skal kalde den, crossover. Og ja, vi har hvad siger du? Jeg kan bare sige videoen. Den kommer altså i næste uge nok. Ja, i næste uge kommer der en video, hvor de viser, hvordan man forer, så man får lavet et flot for her indvendigt. Og det er mig, der har lavet det, så der er ikke brugt nogen håndsynål. Så, smart task. Og igen, hvor det her, undskyld, nu skrællede jeg med kæden her, det er jeg ked af, at det der hækling lige bliver løftet op på et lidt mere vakst niveau. Så er der faktisk lys over land. Vi har lige fået de her LED-strimler. Der er nogen, der har maskiner, som ikke har alt for godt lys. Nogen kommer til os og siger, ej, kan vi ikke få en LED-pære i stedet for en almindelig pære? Men det giver nogle gange udfordringer at skifte pærerne ud med styrke og alt muligt. Så der er simpelthen kommet sådan et bånd, man kan sætte på sin symaskine, så man kan få ekstra godt lys til symaskinen. Så det er simpelthen sådan en LED-bånd. Og det kan monteres på alle maskiner, for det er sådan nogle små tape. Dutter, så det er både på overlokkeren og coverstitsen, og der, hvor man føler, man mangler noget lys. Oh, må jeg ikke lige komme med et tilføjelse til de der hæklekit der med det der raffiagarn? Ja. Der er kitsen jo faktisk inkluderet bogen. Nå ja. Og hvis man allerede har bogen, eller har købt et hæklekit med bog, så skriver man bare i bemærkningerne, at man har bogen, og så trækker vi bogprisen fra. Ja. Det er den der udfordring med mønstret, der skal følge med, når det er en hel bog. Så altså enten så køber man garnet separat, når man har bogen, så ved man, hvor mange nøgler man skal putte i. Eller også køber man kittet, og så skriver i vores notatfelt, jeg har en bog, så skal vi nok modregne bogens pris i kittet. Det er jo udsalgstid. Sidste uge startede vi udsalg. Det er sådan lidt mærkeligt. Altså, nu kommer der noget nyt i denne her uge, og egentlig så venter man med nyt til efteråret og bla bla bla. Så vi klar på alle trommer på én gang. Sidste uge startede vi udsalg. Rigtig mange har haft fingrene i alle vores lækre stoffer og garn, der er sat ned. Et af de garner, vi har sat ned lige nu, det er Cashmere Verde nummer 1 til Sofias scarf. Det er 100% cashmere og bliver super lækker blødt. Og man må sige, gang på gang, dag efter dag, så løber vi tør for mønstre. De er bare stadigvæk utrolig populære at lave. Og det fortsætter ind i efteråret. Det er der ingen tvivl om. Så skal du have nogle små, lette projekter, det passer mega godt til Tour de France. Det passer endnu bedre til Olympiaden. Det passer ikke så godt til en Danmarkskamp på lørdag. Der skal I ikke have et strikketøj. Der skal I bare råbe. Men alle de her ting, vi skal ud i campingvognen, hen ved stranden, sidde i bilen ved siden af, der er Sophie Scarf bare pragtfuld at have med at sidde og strikke på, for det fylder ingenting, og bruges evnen, når de er færdige, den er bare dejlig stor. Så Cashmere Verde, den er sat ned med 25%, så får I altså garn for øverste hylde til de her lækre Sophie Scarf, og der er endnu mange flotte farver tilbage. To nøgler vil vi anbefale til det, hvis man gerne vil have det i sådan en længde her. Så det er Cashmere Verde. Og en anden strikketing, det er stadigvæk ikke nogen hemmelighed, at jeg skal være mormor. Så vi går her og snakker meget baby. Tænk, at en baby kan være ligesom en knoldselleri. Eller lige nu er det en papaya. Sjovmål. Her er der strikket et babytæppe i et helt klassisk mønster. Det er et tæppe, vi har haft liggende i butikken gennem lang tid. Altid været utrolig populær. Så populær, nogen de stjæler det. Sådan er det med vores ting herinde. Så nu har Lone strikket et nyt, og nu broderer vi stof og sy hernede i hjørnet.
så ikke der er nogen, jo det kan da godt være, der er nogen, der stadigvæk render med det, men det kommer i hvert fald til at stå stof og syg på det fremover. Nå, til side med det, det skal man bare kaste ud igennem hovedet igen, når vi er, at vi oplever de ting. Den her er strikket i Cool Wool Big Vintage. Det er den type, der chancerer i farven. Den er altså printet til at have et spil, som har patina. Altså vintage. Noget, der er slidt, og noget, der er gammelt, og noget, der ikke er ensfarvet hele vejen igennem. Det kan ligne, at det har ligget og fået en fold, eller ligesom gardiner, der får solskjolder og sådan noget. Det er tanken med vintage garnet. Det er det her farvespil i garnet. Så ren uld kan vaskes på uldprogram i vaskemaskinen, og du kan finde det som kit. Det har jeg lige lagt op. Og så vil jeg så bare lige sige tillykke til Else, fordi hun skal være oldemor for fjerde gang. Hold nu da op, oldemor for fjerde gang. Der har du lidt gang at leve efter. Ja, det må jeg sige. Det går noget til nu, inden jeg når dertil. Her greb jeg bare lige lidt af farverne, men de er altså smukke med det der spil, der er dem i. Det er altså ikke melancegarn, men det er printet til at få det her spil. Så er det for øvrigt et begyndervenligt projekt. Har du lært ret, og har du lært brang, så er det simpelthen et herligt projekt at sidde med. Og få en god rytme i sit strikketøj. Ferietid er også broderitid. Enten læser man bøger, eller så strikker man, eller man gætter kryds og tværs sudoku, eller man kan brodere. Der er så mange muligheder. Og der er jo et hav af de her fine æsker med broderikit. Altså kits, hvor der er pakket garn og stof, og noget er forprintet, og noget skal man selv til. Der er jo masser af variationer og muligheder for. Dejlige ting at sidde med og slå sig til ro med. Og så skal jeg også lige for en god sags. Vi var lige omkring udsalget. Og jeg er nødt til at vise jer nogle af de her udsalgsstoffer. Bare lige for at vise jer. For eksempel har vi lagt noget ind, hvor vi kun har ganske lidt tilbage. Det her, det er jo en helt særlig en. Her er altså kun en rest tilbage, så man kan kun købe hele stykket. Den hedder Milano Leaves. Og vi har altså at gøre med en ægte råsilke. Til jer, der kan huske råsilken fra 90'erne eller 80'erne. Det her er en helt ægte råsilke. Det er så smuk en kvalitet. Men der er kun en ganske lille bid tilbage. Så den er, altså der er et stykke, og man kan ikke bestille en halv meter eller noget. Det er stykket. Jeg har lige lagt links til alle vores udsalgsvarer, så gå ind og bladre derinde. Ja. Se lige denne her fantastiske, smukke tencel med et mega flot print. Smukke farver. Cavalletti. Hvad står der? Cavalletta. Cavalletta. Og det er en tencel. Super flot fald. Også her en fin viskose. Sarte, fine, grågrønne farver med en svag rosa i blomsten. Kommer ned i 55 kroner meteren for sådan et pragtfuldt stykke stof. I må gerne hjælpe os med at rydde op på hylderne. Vi skal have plads til noget nyt. Her er der en smart tern. Den kan være med både sommer og vinter. Og sådan en lille smule krabbet i overfladen. Jeg kunne lige se den i denne her nederdel, jeg har på. Der vil den også være rigtig fin. Den hedder Checky Sea Foam. Jeg har lagt hele linket. Ja. Ja. Godt, Lone. Så er der... Har vi simpelthen... Nej, jeg har faktisk gerne fået et stykke stof med herhen. Det kan jeg finde. Ja. Og jeg kan simpelthen ikke huske, om jeg viste jer sidste gang, vi lige havde fået de her hjem. Det tror jeg måske. Men nu har jeg nået at sy denne her fine top i en lækker hør. Hør er der faktisk rigtig stor efterspørgsel efter her i sommertiden. Og det, der er lidt udfordringer med hør, fordi hør bliver produceret. Hørplanten, langt det meste, kommer fra Ukraine. Og derfor kan der være lidt udfordringer med at få varerne ind og ud af landet og få dem vævet og hvad de nu skal, de forskellige ting. Så hørpriserne har vokset væsentligt meget. Det her er en hør, 100% hør, med et flot print. Der er en fin bordyre printet i den ene side, og vi har udnyttet det her ned langs med skjorten. Det er, her har jeg bare brugt 65 cm stof til denne her lille top. Det er et simplicity mønster. Og jeg viser jer lige, hvordan stoffet ser ud.
Det er denne her, den er bred, og så har den altså borduren på den ene side af ægkanten. Men flere af vores hørstoffer er de ensfarvede. Der er det faktisk blevet sådan, at der er kommet 25% bomuld i, og det er altså for at holde pris og ja, prisen nede først og fremmest. Og vi synes faktisk, at kvaliteterne stadigvæk er rigtig fine. Man bemærker det ikke på samme måde med, at der er kommet lidt bomuld i. Vi har også fået masser af nye knapper. Og jeg tror faktisk, at Annemette, hun har trykket på hendes knapper, så rigtig mange af dem er kommet op. Det er jo for vores portugisiske venner dernede, der har en fantastisk knapfabrik, der producerer alle de her knapper, vi drømmer om. Og det er både sjove til børn. Vi har faktisk fået nogle med Star Wars på. Chewbacca og hvad hedder han? Master Yoda eller hvad de nu hedder, alle dem der. Og her var det Peter Plys, Løvernes Konge og Anders Sand knapper. Og hvis man vil lidt mere over i det bling bling, så er der også bare eksklusive flotte knapper. Også super flotte til manchetknapper, de her. Så ind og kig, der er kommet rigtig mange af vores knapper op på hjemmesiden. Og så kan jeg jo ikke lade være med at snakke om trends og hvad sker der i fremtiden. Fordi hver eneste dag lige nu, der får vi altså efterårsvarer ind ad døren. Store kasser med store nøgler, garn, tykke nøgler og strikkepindene, de knitrer der ud af. Og en af de ting, som I godt kan vende jer til, det er denne her petrolblå farve. Det er noget af det, som er det første spor af efteråret. Petrolblå og faktisk sat sammen med det, jeg kalder, og det er ikke ondt men på nogen eller noget, revisorgrå. Så en grommeleret revisorgrå buks eller vest eller waistcoat og med sådan en skjorte under, det starter efteråret rigtig fint op. Denne her hedder Abstract Sea Leaves. Hvis I går ind og kigger på vores nyheder, så vil I allerede nu se, at der er en del mørke felter oppe i øverst. Og det er simpelthen fordi, hver dag kommer der nye stoffer ind. Prøv lige at se her. Nye garner og smukke, smukke farver. Det skal vi ikke pille ved endnu. I skal bare have det ind, og så skal det være guleroden til, hvad der skal ske hen i efteråret. Det tager vi i næste live. Det tager vi i næste live. Så jeg vil bare for nu sige tusind tak for jeres deltagelse. Jeg håber, I har fået spurgt, hvad I skal spørge om. Og er der flere spørgsmål, så send dem på en mail info@stofforsy.dk, fordi at nu lukker vi jo svarmulighederne her, så kan vi fange dem og på mailen, når vi spørger, hvis I vil spørge om noget der. I skal ikke blive ved at spørge i kommentaren. Og husk, der er rabat frem til på søndag den 30. juni. Skriv sommer i rabatkode, tryk indløs, så er der 10% rabat på stof og garn. Masser af andre varer er sat endnu mere ned af de der udsalgsvarer, så der er noget at sætte fingrene i. Kommer I her ind forbi, så siger I sommer ved disken, så får I den samme rabat indtil på lørdag kl. 2. Og så ellers, så ses vi hen over sommeren. Jeg håber, I får tid til at lægge vejen forbi. Vi vil så gerne hilse på alle sammen. Vi har åben hele sommeren, helt almindelige åbningstider. Vores symaskineværksted holder åben hele sommeren, så det er bare for at finde vejen en tur til Skanderborg. Vi ses. Rigtig god aften derude.